Jeg synes, det fede ved at have e-sport i en forening, det er mange ting. Så jeg tror næsten, jeg vil forsøge at begrænse mig til nogle af det. For det første synes jeg, det er vanvittigt vigtigt, at vi er positive rollemodeller for en hel generation af unge mennesker, som ellers bliver formet af internettet uden voksen ansvarlig guidning. Der har vi et kæmpe ansvar som foreningsmennesker, som civilsamfund, for at guide dem godt videre til en god omgængelighed med det digitale netværk. E-sport er anderledes end klassiske foreningsidrætter på forskellige måder, og på nogle andre måder ligner det. Jeg ser det også meget som den nye generations holdsport. For en del af de ting, som e-sport er nemlig holdsport, hvor man er sammen om at nå et mål, helt som vi kender det fra fodbold og håndbold, men det er bare på en helt ny boldbane, nemlig computeren og serveren. Og det er simpelthen vanvittigt vigtigt, at vi følger med udviklingen, og vi er klar til at understøtte de ting. Når det er sagt, så den måde, det helt adskiller sig også, det er også, at vi rummer nogle helt andre mennesker. Vi gør det mere nemt for folk at komme ind i idrætterne. Fordi e-sport er lidt nemmere tilgængeligt for folk. De har ikke de store krav for at kunne starte. Det gør det bare lidt federe. Den store forskel på en del af de medlemmer, vi har i e-sport fra de traditionelle idrætsgrene, som DGI også rummer, det er en del af dem er faktisk, at deltagerne er ikke foreningsvante. Mange kommer uden at have kendskab til foreningslivet. Men det følger også den tendens, der er med at gå online og game, og faktisk 92% af alle børn og unge fra 15 til 24 er aktive hver dag i en form for spil. Jeg tror, en af de største udfordringer og benspænd, som vi som e-sportsforeninger oplever og er vant til at arbejde med, det er delvis, at vi er en helt ny ting, en helt ny idræt, en helt ny form at mødes på, som er født ud af noget kommercialiseret. Vi er født ud af noget, de store organisationer og hold, de har arbejdet med i mange år. Så vi bringer lidt, det er ligesom hvis fodbold var startet med at være de helt store engelske klubber, og så lige så stille skulle lære at komme ned i samfundet. Så det gør, at mange af vores udøvere, de har ingen erfaring i foreningsmiljøet. Mange af vores frivillige har ingen erfaring med foreningsledelse. Så vi skal sådan set starte en kultur helt fra bunden, og det kræver tid. E-sportforeningernes kæmpe potentiale i både nu og i den kommende fremtid, der ser jeg flere vinkler. For det første, så kan e-sport noget med at give et frirum til børn og unge. Et frirum fra et meget konkurrencepræget og målingsparat samfund. Et sted, man bare kan være sammen med sine venner og gøre noget, man nyder. Det er den ene del af e-sport, så den anden del, det er den konkurrencebaserede e-sport. Og der tror jeg også på, at e-sport virkelig har nogle potentialer, fordi vi rummer nogle folk, der ikke har haft succes i skolegården på boldbanen. De har ikke haft succes, når de har stået og spillet basket eller fodbold med vennerne. Så de har egentlig lidt nogle nederlag der. Men de har nogle rigtig stærke kompetencer her. Nogle kompetencer, der kan overføres til livet i fremtiden, til erhvervslivet, til samarbejde og personlige kompetencer oveni. Det er guld værd. Derudover så er en kæmpemæssig styrke ved e-sport, at børn og unge med udfordringer af forskellige art, om det er ADHD, om det er angst eller det er autisme, der kan du rummes lidt bedre. Du kan nemmere deltage, fordi der er nogle helt andre rammer for det samvær, man har. Hvis jeg skal give et par gode råd til, hvordan man skal starte en e-sportsforening op, så vil jeg helt klart starte med, at man skal lade være med at egentlig tænke det som e-sport kun. Man skal starte med at tænke, at vi er en organisation som alle andre, en forening som alle andre. Vi skal have en organisering, en bestyrelse. Vi skal have system i, hvem gør hvad. Så hvad vi laver, det kommer sekundært. Der er e-sporten anderledes end de andre foreninger ved, at det også er meget bredt. Så det er ikke ligesom i håndbold, du kun har håndbold. Vi har rigtig mange forskellige genrer, så du skal også finde ud af som e-sportsforening, hvad vil du gå ind og dyrke? Hvad vil du gå ind og udbyde? Og hvorfor vil du det? Så hvilke værdier bygger du på, og hvordan understøtter du det? Og det kan være både, om du vil lave holdsport, Counter-Strike, Fortnite osv., eller om du vil have mere fri gaming og skabe de her frirum for nogle unge mennesker, som virkelig kan være guld værd.